På atomkraftværker spaltes uran, da der frigøres termisk energi ved dette. Det kaldes fission. Fissionsprocesserne danner termisk energi, som opvarmer vand i en reaktorbeholder. Dernæst fordamper vandet til vanddamp, der derpå får en turbine til at rotere. Turbinen driver en generator, som genererer strøm, og dermed dannes der elektrisk energi. Vanddampen ledes videre fra turbinen til en kondensor, der nedkøler dampen, så den gendannes til vand. Vandet bliver ført tilbage til reaktoren, hvor den på ny opvarmes ved hjælp af fissionsprocesserne. Ved fission spaltes enten uran-235 eller atomkerner ved hjælp af neutroner. Der bliver skudt en neutron mod urankernen, så får den til at spaltes til 2 nye kerner. Når kernen spaltes, bliver der frigjort 2 til 3 hurtige neutroner, som nu kan spalte endnu en urankerne. På den måde bliver der skabt en kædereaktion med en voldsom energiudvikling. En af ulemperne ved at bruge atomkraft er, at der bliver lavet radioaktivt affald. På atomkraftværket kontrollerer man den skabte kædereaktion for at undgå eksplosioner, som kan ødelægge atomkraftværket og dermed forårsage katastrofale konsekvenser for miljøet omkring. Man kontrollerer kædereaktionen ved hjælp af forskellige styrestave, som absorberer nogle af neutronerne, så kædereaktionen ikke bliver lømsk. Modsat atomkraftværket forløber atombombens kædereaktion ukontrolleret. Når kædereaktionen forløber ukontrolleret, bliver der dannet en enorm trykbølge, som blæser alt i stykker. Atombomben bliver blandt andet lavet af plutonium, som er henfaldt fra uran-238. Plutonium er højradioaktivt og vil tage 500.000 år, før stoffet er ufarligt. Og derfor er alt liv i området, hvor atombomben springer, umuligt. Indånding af et støvkorn af plutonium vil med stor sandsynlighed føre til lungekræft. Isotoper er flere udgaver af det samme grundstof. De forskellige isotoper har alle sammen samme antal protoner, som kendetegner grundstoffet, men antallet af deres neutroner kan variere. Et atom kan være radioaktivt, hvis atomkernen indeholder for mange neutroner eller for få neutroner. Derfor er mange isotoper af grundstofferne radioaktive. Ved at kigge på et kernekort kan man få et overblik over, hvilke isotoper af et grundstof, som er radioaktivt. Hvis vi tager udgangspunkt i plumbum, kan man på kernekortet se alle de forskellige isotoper af plumbum på den vandrette række. Desuden kan man også blive oplyst om de forskellige isotopers status. De sorte felter er stabile, hvilket betyder, at isotopen ikke er radioaktiv. De gule er alfastråling, og nogle af de røde samt blå udsender både beta- og gammastråling. Først udsender de betastråling, og senere udsender de måske gammastråling. Alle isotoper har en halveringstid, som også oplyses på kernekortet. Isotoperne henfalder, og når de udsender alfa- eller betastråling, bliver der dannet et nyt isotop af et andet grundstof. Til sidst vil isotopen blive til et stabilt grundstof, som ikke vil henfalde mere. Her kan vi bruge platin-190 som et radioaktivt grundstof, der udsender alfastråler. Hvis man sidder med et isotopkort foran sig, kan man som huskeregel sige, at når man står på et gult felt, som platin er, så kan man gå 2 ned og 2 til venstre for at finde ud af, hvad isotopen henfalder til. I dette tilfælde henfalder platin-190 til osmium-186, som også er et radioaktivt grundstof, der udsender alfa. Vi skal derfor igen gå 2 ned og 2 til venstre. Når vi gør dette, lander vi på det stabile grundstof wolfram 182, og vi kan derfor ikke komme længere, da stabile grundstoffer ikke henfalder. Halveringstiden er den tid, der går, før at halvdelen af stoffet har udsendt sin stråling og er henfaldet til et nyt stof. Hvis vi tager udgangspunkt i technetium 99, som har en halveringstid på 6 timer, og vi har 100 gram af stoffet, så vil der efter 6 timer kun være 50 gram tilbage. Efter 12 timer vil der være 25 gram tilbage, og efter 18 timer vil der kun være 12,5 gram tilbage. Og sådan fortsætter det. Vægten bliver altså halveret hver 6. time. Alfastråling. Alfastråling er en stråling, som udsender en alfapartikel. Alfapartiklen består af 2 protoner og 2 neutroner, som er en heliumkerne. Heliumkernen bevæger sig 19.000 km i sekundet, hvilket betyder, at den er meget ioniserende. Når den er ioniserende, betyder det, at den fjerner elektroner fra andre partikler, hvilket er meget farligt. Betastråling. Betastråling er en stråling, som udsender en betapartikel. Betapartiklen består af en enkelt neutron, som bevæger sig 300.000 km i sekundet, hvilket betyder, at den ikke ioniserer så meget på grund af den høje fart. Gammastråling. Gammastråling er en stråling, som bevæger sig i en bølge. De kan derfor opfattes som elektromagnetiske bølger eller som partikler, der kaldes fotoner. Gamma er farligt, fordi det bevæger sig med meget energi. Baggrundsstråling.
Vi bliver også udsat for radioaktiv stråling i vores hverdag. Denne stråling kaldes baggrundsstråling. Det kommer blandt andet fra kosmisk stråling, som er stråling fra rummet, radon, som er radioaktiv gas i undergrunden, som kan sive op gennem sprækker i et hus fundament, eller fra byggematerialer eller klippemateriale fra f.eks. Bornholm. Hvis levende væv bliver ramt af ioniserende stråler, vil der blive dannet ioner i cellerne. Ionerne kan påvirke cellernes styring, så de f.eks. begynder at dele sig vildt og ukontrolleret. De kan derfor også udvikle sig til kræftceller. Bliver en kønscelle påvirket af ionen, kan der opstå genetiske skader i arvemassen. Dermed vil resultatet af dette være misdannede børn. Bliver testikler eller æggestokke ramt, og dermed bliver ødelagt, kan den ramte person blive steril. Alfastråler kan ikke trænge gennem huden, men de er meget farlige inde i kroppen, da de har stor ioniseringsevne. Bliver kroppen ramt udefra af ioniserende stråler, så er beta- og gamma-stråler farligst, da de er mest gennemtrængende. Alfastråler kan ikke trænge gennem det yderste ufølsomme lag. Øjets hornhinde er følsom over for alle 3 slags stråler. Gammastråler er farlige både udenfor og inde i kroppen, men de er ikke nær så ioniserende som alfa- og beta-stråler. Alfastråler er så kraftigt ioniserende, at de ødelægger de celler, som bliver ramt. Strontium 90 er meget farlig, fordi det kemisk ligner calcium, som dermed går ind og erstatter calcium i knoglerne. Når strontium 90 sidder i knoglerne, så kan betastrålen ramme knoglemarven. Cellerne i knoglemarven er meget følsomme over for ioniserende stråler, så der er stor sandsynlighed for, at strontium 90 giver kræft. Cesium ligner kemisk kalium, som findes i plante- og dyrevæv. Når cesium går ind og erstatter kalium, bliver det fordelt i hele kroppen. Den ioniserende stråling fra cesium 137 rammer overalt i kroppen. Definitionen på mutation lyder således: forandring i cellens arvemateriale DNA, som kan videreføres til dattercellerne. Bestråling kan fx være årsag til mutation. Mutation kan også være positivt. Det er meget brugt til forædling af planter at bestråle frøene. På den måde fremkalder man ændringer i arvemassen, så der opstår mutanter med nye egenskaber. De fleste bygsorter er fremavlet ved bestråling af frø. Som eksempel kan bygsorter med stivere frø nævnes. Man kan konservere fødevarer ved at bestråle dem. Fødevarer bliver bestrålet i op til 10 timer af beta- eller gamma-kilde. Derved bliver alle bakterier og mikroorganismer slået ihjel, men varerne bliver absolut ikke beskadiget. På rumrejser spiser astronauterne bestrålet mad, og hollænderne drikker bestrålet mælk til søs. Den bestrålede mad kan holde sig månedsvis ved stuetemperatur. I Danmark er det forbudt at bestråle fødevarer med undtagelse af krydderier, da en varmebehandling vil ødelægge krydderiernes smag og duft. Kræftceller deler sig meget oftere end almindelige celler, hvilket gør dem mere følsomme over for ioniserende stråling. Lægerne kan dræbe kræftcellerne med ioniserende stråling, uden at de raske celler lider varig overlast. Det er ofte den radioaktive kobolt 60, der bliver brugt. Kobolt 60 udsender beta- og gammastråler. Hvis lægerne skal undersøge knogleskader, kan de bruge det radioaktive technetium 99, som udsender gammastråling. Lægerne sprøjter technetium 99 ind i blodbanen, og i løbet af nogle timer har stoffet fordelt sig i knoglevævet. Patienten ligger under et gamma-kamera, som viser, hvordan det radioaktive technetium er fordelt i knoglerne. Dermed kan lægerne se eventuelle brud og knogleskader. Technetium 99 har en halveringstid på blot 6 timer, der betyder, at patienten kun bliver bestrålet i cirka et døgn. Den eneste store fordel ved anvendelse af atomkraftværk er, at der ikke bliver udviklet CO2 under energifremstillingen. Dog kommer der mindre CO2-udslip ved fremstillingen af uran, da uran ikke findes i ren form. Uran udvindes blandt andet fra malm, hvilket kræver en del energi for at få udvundet, hvilket danner CO2. Derefter skal uran udvindes fra mineraler, som foretages ved hjælp af forskellige kemiske reaktioner, som dernæst skaber klor- og fluorforbindelser, som har den samme effekt som drivhusgasser. Et sidste medvirkende til CO2-udslippet er, at den naturlige uran skal centrifugeres til isotopen uran-235. Dette lyder meget voldsomt, men hvis vi tager produktionen af energien i betragtning, så bliver der produceret meget mere energi per kilo uran for mindre CO2-udslip, end når man producerer energi ved hjælp af f.eks. olie, naturgas eller kul. Vi kan tage kul som et eksempel. Per kilo kul producerer man 30.000 kilojoule, hvorimod man per kilo uran producerer 83.140.000 kilojoule.